Hej, velkommen til den her video. Her har vi endnu en video med spørgsmål, der skal løses uden hjælpemiddel. Vi er blevet givet 2 punkter A og B, og det vi skal gøre, det er at bestemme forskriften for funktionen. Så er vi yderligere blevet oplyst, at det er en lineær funktion. Det vil sige, at vi skal finde forskriften for en lineær funktion. En lineær funktion har mange navne, det vil sige, den hedder også den rette linje, eller lineær ligning, og en lineær ligning kan skrives på formlen y er lige med a gange x plus b. Og det vi ved, at vores x er lige med den uafhængige variabel, vores y er den afhængige variabel, der y er afhængig af x, vores b er lige med skæring med y-aksen, og a er hældningskoefficient eller tangenthældning. Hældningskoefficient. Det vi gør nu i første omgang, det er, at vi prøver at tegne de her 2 punkter på vores graf, og tegner en linje, der går gennem de 2 punkter, og så kan vi finde forskriften for funktionen. Jeg starter lige med at tegne mit punkt A. Mit punkt A er 1,6, det vil sige, at 1,6 herovre, det er mit punkt A. Og så har jeg punkt B, der har koordinaterne x er minus 3 og y er minus 2. Det vil sige, det er herovre. Og så kan jeg prøve at tegne en linje, der går gennem de 2 punkter. Det gør jeg så her. Over der. Ja. Nu har vi en linje, der går gennem de 2 punkter. Og yderligere kan man kigge på formelsamling og se på en formel for a, da a er vores hældningskoefficient. Og hældningskoefficient kan udtrykkes ved formlen a er lige med delta y divideret med delta x. Og delta y er min ændring i y-aksen, det vil sige, at det er y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og vi har 2 punkter a og b, og a havde koordinater 1,6, og b havde koordinaterne minus 3, minus 2. Jeg kalder det her for x1, det her for y1, det her for x2, tilsvarende y2 værdi. Vi tager de her forskellige værdier og sætter den ind i vores formel. Det vi får, det er, at a er lige med y2 minus y1, det vil sige minus 2 minus 6. Divideret med x2, som er minus 3, minus x1, som er 1. Det vi får herover, det er, at a er lige med minus 2, minus 6 giver således minus 8, og minus 3, minus 1, det giver minus 4. Det vil så sige, at vores a er lige med minus 8 divideret med minus 4, det giver så a er lige med 2. Så det vi har gjort nu, er, at vi har fundet værdien på a i vores funktion herover.
Så det vi gør i næste trin, det er lige at skrive funktionen y er lige med a gange x plus b, og a er lige med 2. Så det vi gør nu, det er, at vi tager en af de punkter, enten a eller b, og sætter den ind i vores funktion, y eller f af x, og finder b. Så det jeg gør nu, jeg kan tage enten punkt a eller punkt b. Lad os starte med punkt b. Punkt b har y-værdien lige med minus 2, og a har vi lige fundet ud af, det er 2, og så har x-værdien af minus 3, plus b. Da b er den eneste ukendt variabel i den her, så løser vi den forbi. Så minus 2 er lige med 2 gange. Minus 3, det giver således minus 6 plus b. Vi isolerer b ved at tilføje plus 6 på begge sider. Og her ophæver det hinanden. Det vi har tilbage, det er b er lige med plus 6 minus 2. Det giver således plus 4. Så kan vi med sikkerhed konkludere, at vores funktion, eller forskrift for funktionen y, eller f af x, er lige med 2, som er vores hældning, gange x, plus 4. Og det kan vi jo således også se på vores tegning, at b var vores gang med y-aksen, og der kan vi jo så se, at den skærer y-aksen i 4. Og således kan man jo så også se på tegning, at hældning er lige med 2. Og det kan man jo gøre ved at kigge på et tilfældigt punkt på linjen, og så går et stykke ind i x-akses retning, og den stykke man går op i y-aksen for at ramme et andet punkt på linjen af vores hældning. Det kan vi lige demonstrere ved at kigge, at jeg går et stykke i x-akses retning, så går jeg 1, 2 i y-akses retning. Der A er defineret også som hældning i y-aksen. Det vi der med hældning i x-aksen. Jeg er gået 1 i x-akses retning og 2 i y-akses retning. Det vil sige 2 divideret med 1 giver således 2. Og det har vi så også konkluderet, at vores A var lige med 2. Man kan jo så også starte herover og kigge, at jeg går 1 i x-akses retning, 1 og 2 herover, så vil jeg altid ramme et punkt på linjen. 1 og 2, så kan jeg ramme herover. 1 og 2, så kan jeg ramme herover. Tak for nu.